De fleste af os har lagt mærke til, at det er blevet varmt. Så vi er nødt til at gøre noget. Vi er nødt til at lave noget energi selv. Vi skal bruge rigtig mange teknologier for at løse den grønne omstilling. Og det er meget vigtigt, at vi hele tiden innoverer og gør det bedre. Vi er i energiparken Vedum Kær, som består af både solceller og vindmøller. Den kan forsyne de her 5-6.000 husstande med grøn strøm. Vindmøllerne producerer meget i foråret, i efteråret og om vinteren, hvor solcellerne producerer ekstremt meget i sommermånederne, så på den måde supplerer de hinanden fremragende. Vindmøllerne er en fantastisk måde at skabe energi på, fordi den bruger de naturlige ressourcer. Den omdanner jo, kan man sige, vindens energi, først igennem en gearkasse og så i en generator. Så er der et perfekt match imellem solenergi og vindenergi. Vi kombinerer de to energikilder, sådan at vi kan skaffe energi på alle tider af døgnet. Det er en måde, vi kan være med til at skabe den grønne omstilling globalt. De her solcellepaneler er faktisk lidt specielle. Der er faktisk på bagsiden også af solceller, og det betyder, at de får den stråling, som bliver kastet tilbage fra jorden, og det er faktisk nok til også at lave energi. Vi skal bruge mange forskellige energiformer i fremtiden, men udgangspunktet vil altid være, at du laver noget strøm, som du så kan lave til brint eller til e-metanol, men du er nødt til at have noget strøm til at starte med. Vi producerer fremtidens energi, og vi er med til at fortrænge alle de forurenende energikilder. Det er et stærkt drive, og vi har simpelthen muligheden for at levere på det her, så hvorfor ikke? Fordi vi kan. Vi kunne godt tænke os at lave et sammenspil imellem land og by. Og bare det anlæg, vi har her, har gjort, at Spjaldby er 100% CO2-neutral. Vores biogasanlæg, det leverer gassen direkte op til Spjald. Op ved fjernvarmeanlægget op i Spjald, der er en motor, der tager imod gassen, hvor den laver strøm af det. Og af den her strøm, der bliver der en overskudsvarme, som vi varmer byen op med. Det vil sige, at vi laver både strøm og varme til Spjaldby. Det er helt vildt fedt, at vi med et produkt, vi har i forvejen, kan lave grøn energi. Altså, vi har jo gyllen i forvejen. Hvis vi henter den frisk ind under stallene, så har vi en masse god energi, vi kan tage med ud i biogasanlægget, hvor vi kan udvinde noget metan af det, og så leverer vi en gylle tilbage til landmanden, som egentlig er afgasset, det vil sige, at der er en mindre fordampning fra den af metan. Så det er lidt en win-win. Jeg synes, det er en kæmpe stor succes. Vi producerer ca. 2,2 millioner kubikmeter metan. Det svarer til 2,2 millioner liter olie om året. Vi skal alle sammen bidrage med det, vi nogle gange kan. Og det var her, vi så muligheden for, at vi synes, vi kunne bidrage til den grønne omstilling. Det er ikke nok, at vi får omstillet hele vores energisektor til grønne energikilder. Vi er også nødt til at hente CO2 ud af atmosfæren. Det vi gør her, det er, at vi tager restprodukter fra landbruget, og så pyrolyserer vi det. Når vi pyrolyserer det, så får vi produceret noget biokul, og vi producerer noget gas. Hele ideen med biokul, det er, at det kulstof, som biokul består af, det kommer sådan set fra CO2 i atmosfæren. Og når vi så pyrolyserer biomassen, så ender halvdelen af det kulstof ned i det her biokul, som skal ud og bruges som jordforbedring og gødningsmiddel ude i landbruget. Så på den måde har vi sådan set taget CO2 ud af atmosfæren. Udover at vi har et produkt, som er biokul, så har vi også den her pyrolysegas, som vi kan bruge til energiformål og lave brændstoffer ud af den. Og hver gang vi laver brændstof, lagrer vi kulstof i jorden. Og det kulstof, det kommer fra atmosfæren, så på den måde, hver gang vi laver brændstof, så henter vi CO2 ud af atmosfæren og putter ned i landbrugsjorden. Og det er ligesom hele tanken med det her. Vi har en ambition om at bidrage til 2030-målene, og ambitionen er, at biokul skal bidrage med mindst 2 millioner tons CO2-ekvivalenter. Og det er enormt vigtigt, at folk er informeret om, hvad det er, vi går og laver. Vi skulle gerne, når vi kigger en eller to generationer frem, have sagt farvel til fossile brændsler. Helt og aldeles. Vi skal simpelthen holde op med at brænde ting af. Vi skal gøre det ordentligt. Men det skal også gå stærkt.